Hvad, Josefine? Sidder du her helt alene? 오늘의 주인공 요세피네. Husk nu at dele med din søster. Vi skal ikke købe noget til hende. Josefine, skal vi afsted? Ikke? Juleferie, ikke? Vi skal nå færgen. 요세피네와 가족들은 크리스마스를 맞이해서 한적한 섬마을로 여행을 가죠. Du er sikker på, det er den rigtige vej? Hun ser kystvejen. 차를 타고 가던 중 Kom nu, Jose. Syng nu, Tudfjell. Kom så, Jose. Stop så! Fanden laver sådan en lille lort, hva'? Unger! Ikke når jeg kører. 차에 뭔가 치이는 사고가 발생하는데 Hvad er det? Tjære, eller hvad? Ser tjære sådan noget? Altså, du har fået en risse. 내려서 확인해보지만 주변엔 아무것도 없고 끈적한 액체뿐이었습니다. 근처에 보이는 펜스에 관심을 갖는 요세피네. Har I set hegnet? Josefine, kom. 이때 마을에 사는 주민 멜레르가 나타나 Og vi kørte ned et hul i vejen. Jeg var nødt til lige at gå ud og se. Det er privatvej, og næste gang så tager jeg kystvejen. 이곳은 사유재산 도로인이 얼른 나가라며 적대감을 드러내죠. Jeg hedder Charlotte Svane. Det er fint, men I skal køre nu. Hvad er der egentlig bag hegnet? Tak for hjælpen. Kom, Josefine. Sæt den i byen. Folk ude på landet, de er bare skønne. Ja. 숙소에 도착한 그들. 요세피네는 집 주변을 구경하다가 오래된 창고를 발견해 들어가 보고 Du skal altså ikke rende rundt, uden at vi ved, hvor du er, vel? Sygt så. Der er sådan en vild kryb lavet, og der er alle mulige gamle ting og traktorer og alt muligt. 엄마는 근처 가게에 갔다가 또 다른 마을 주민 카렌을 만나지만 Karen, det var, der havde butikken der, sammen med mit barnebarn. Det er der har lejet i Jespersens hus. Ja. Jeg hører fra Møller, at I havde et uheld ude i skoven. Lige langs kystvejen og kom til mig, hvis der er noget, I er i tvivl om. Så skal I nok få en fin ferie, indtil I skal hjem igen. 이상하게 선을 긋는 듯한 느낌을 받습니다. Arbejder du her? Om der var... Så du nu på havnen i morges, da vi kom? Vi er på ferie herovre, mig og min familie. Skal du have noget? Ja. 오빠 캐스퍼는 그곳에서 만난 카렌의 손녀 리브에게 첫눈에 반하는데 Og i den der sølvkasse derovre. Hvis du nu er fri på et tidspunkt. Det har jeg ikke. Tak for... 차가운 그녀의 반응에 그냥 가려고 하지만 På havnen ved solopgang i morgen. Ja. 다음날 부둣가에서 만나자는 이야기에 알겠다고 대답하죠. 밤이 되자 모두 잠에 들고 요세피네는 낮에 봤던 펜스와 차로 치였던 존재가 신경 쓰여 몰래 자전거를 타고 나갑니다. 그때 그곳에서 이상하게 생긴 아기 생명체를 발견하고 코트에 잘 감싸서 데려가려 하는데 Kom med. Jeg skal nok hjælpe dig. 펜스 너머에 무언가가 움직이는 기척을 느껴 놀란 마음에 도망치듯 그 자리를 벗어나 낮에 봤던 창고에 아기 생명체를 데리고 가죠. Hvor går du så i
skole hen? Det er min mormor, der lærer mig alt. Vi har ikke nogen skole her. 아침이 되자 부둣가에서 리브를 만난 캐스퍼. Prøv at se. Det er noget af det smukkeste. Himlen og havet. Det smelter sammen. Du kan ikke se det, vel? Jo. Det er sygt så. 갑자기 까마귀 떼가 울자 리브는 집에 가야 한다며 Hvad sker? Det er ikke så godt, det her, okay? Jeg er nødt til at gå. I skulle ikke have været kommet. 이곳에 오면 안 됐다는 말만 남긴 채 가버립니다. Der er noget galt derinde. De flygter væk fra skoven. Vi er nødt til at ofre en til. 한편 카렌과 멜레르는 까마귀 떼를 보며 한 마리를 더 바쳐야 한다는 알 수 없는 말을 한 뒤 Prøv det hurtigt hjem. Hurtigt ud, så gør de dig ikke. 소를 펜스 안으로 데려가 그 안에 어떤 존재에게 전달하려고 하죠. 아침 식사 시간. Hvad er der sket med din hånd? Jeg må lige se, hvad der skete. Jeg rev mig på et vindue. 트리를 구하러 숲으로 가겠다는 가족들 사이에서 Så snart vi har spist juletræ sammen alle fire. Bare sådan? Ja. De siger jo, jeg ikke læser nok og skal læse 20 minutter hver dag, selv i ferierne. Altså, det er bare fordi, at jeg tænkte på, om jeg ikke kunne blive hjemme og læse. Josefine bliver hjemme og læser, så kan vi tre gå ud og finde et juletræ. Ikke? 요세피네는 책을 읽겠다며 가지 않겠다고 빠져나온 뒤 어제 구했던 아기 생명체를 보러 창고에 가 Er du her? Der er du. Hej. Jeg har noget mad med til dig. Det er et æble. 사과를 건네주고 Jeg har også noget andet med til bacon. 말도 걸어봅니다. Hvad er du for en? 한편 숲에 가서 나무를 구한 가족들은 Det er perfekt. Prøv at se, det kan lige være i sommerhus og se stammen her. 또다시 카렌을 마주치는데 Så smukt her. Og så I fået et træ, kan jeg se. Ja, det lå over i grøften derovre, så vi det bare ned fra grøften. Ja, det fandt vi. 숲에 들어와 있는 데다가 나무까지 벤 것을 본 그녀가 Det sagde jeg vist også sidst. Årmandsø er et fredet naturområde. 차가운 태도로 가족들을 대하죠. 가족들이 다시 집으로 돌아온 줄도 모르고 창고에 있던 요세피네는 Jeg hedder Josefine. Plaster. Jeg har bare givet dig det her på. Jeg har også et. Det skal på dit ben. 캐스퍼에게 아기 생명체의 존재를 들켜버리지만 Jose, hvad fanden er det, du går og laver? Ikke noget. Fuck. Jeg tog tilbage ud i skoven i går. Den er såret. Det er den, vi ramte med bilen. Jeg prøver at hjælpe. Rotte med hjem fra skoven. Det er ikke nogen rotte. Hvad sender derfra? Så må han altså fjerne den. 비밀로 해달라는 간절한 그녀의 부탁에 Nu tror jeg, der er noget pattebarn, der ikke kan finde ud af noget. Kom nu, Kasper. 부모님께 말하지 않고 Vi skal pynte juletræ. 모두 모여 트리를 꾸미는데 Ej, han er flot, hva'? Så jeg skal klar. Ja, du gør det godt. 밖에서 멜레르가 그들을 지켜보고 있었습니다. Hvor skal du hen? Jeg vil se, hvad det er. Hvis du går med, så gør du præcis, hvad jeg siger. 혼자 창고로 가려는 요세피네를 붙잡은 캐스퍼. Gå lige en tur. 결국 그까지 함께 창고에 가게 되는데 Hvor er du? Du har det ikke godt. Gør det ikke noget? Rolig. Hvad fanden er det der? 아기 생명체의 모습을 보고 놀라지만 Rolig. Jeg er nødt til at gøre noget ved dit ben. Gør det ikke noget? 함께 치료해주죠. Jeg tror faktisk, det er en god idé, hvis vi lige renser det først. Måske skal vi give den noget smertestillende. 이때 밖에서 지켜보던 멜레르가 그 장면을 보고 Anders. Anders de Møller. Ja? Hvad er næsten noget? Du skal ud derfra nu. Hør du, hvad jeg siger til dig? Der er på en eller anden måde sluppet en unge ud. Så du skal ud derfra. Nu. 급하게 소를 전달하러 갔던 다른 주민에게 무전을 해보지만 Du bliver nødt til at komme ud derfra. Vi kan høre
이미 그는 알 수 없는 존재에게 공격당해버립니다. 다음 날에도 아기 생명체를 보러 간 그들. Så skulle jeg lade den have spist. Jeg synes, det er et rovdyr. Prøv, du skal ikke have mere at gøre med den der, okay? 아기 생명체는 포식자의 성격을 갖고 있지만 Du vil aldrig gøre mig noget. Vi er sammen. Dig og mig. 이미 그에게 푹 빠져버린 요세피네는 Kiko. Det er du skal. Jeg skal nok passe på dig, Kiko. 키코라는 이름까지 붙여주며 크게 신경 쓰지 않았죠. Hvor mange tror du, der er bag hegnet? Tror jeg, de spærrer dem inde. De skal ikke være spærret inde bag et eller andet sindssygt hegn. Altså, måske det ikke for at spørge dem ind. Måske det for at beskytte os andre. 한편 마을 주민들은 어떤 존재로 인해 사람이 해를 입자 회의를 열었고 Vi sætter ind med det samme. Vi har en idé om, hvad der udløste angrebet. Genopretter balancen. Og jeg lover dig, John. Og dig, Lisbeth. I er mit ansvar. Jeg passer på jer. Jeg løser det her. 카렌이 모두 해결하겠다고 나서지만 Vi lever i et ubrydeligt bånd med naturen. Så lad os hylde det bånd. 리브는 이 모든 것에 회의감을 느끼는 듯합니다. Hyggeligt. Vil du indenfor? Nej tak, jeg vil bare høre min komme over til kaffe. Kaffe? I dag? 카렌은 요세피네의 집에 들러 약속을 잡고 Hej. Hej. Vi skal nok være der alle sammen. Hvad en halv times tid? Som det passer jer bedst. 가족들 모두 그녀의 집에 방문하죠. Det ser så lækkert ud. Og tak for invitationen. Det var sødt af dig. Så værsgo. Tak. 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 Virkelig god kage. Hvordan har du lavet den? Ja, bare æbler, smør, mel, sukker. 그녀의 집에서 그림을 발견한 요세피네. 숲에 왜 펜스를 쳤는지 물어보는데 Vi engang levede i harmoni med naturen, indtil der kom nogle folk herover, som de åbnede et savværk ind i skoven og skar den ned, træ for træ. Det var en god forretning, og så min datter, Livs mor og far, arbejdede derinde. Der sævede nogle kemikalier ud i jorden efter savværket. Ja, så lukkede det. Der skete en ulykke. Ja, en frygtelig ulykke. Så det er derfor, vi har sat et hegn op helt væk. Man skal holde sig væk. 그곳에서 큰 사고가 있었기에 펜스를 만들었다고 말해줍니다. Må jeg godt låne toilettet? Første dør på venstre hånd. Mere kage? Ja, tak. 화장실에 가는 척 다른 방으로 간 그녀는 Karen, kom ind. Møller her. Jeg er ved huset. Karen til Møller. Jeg kan ikke finde. Jeg har været hele laden igennem. Den er der ikke. Skyld dig. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg kan holde på dem her. Den er der ikke. Bliv ved med at lede, indtil du finder dem. 왜 카렌이 그들을 초대했는지 알게 되었고 혼자서 몰래 집으로 가버리죠. Går du ikke lige ud og kigger efter hende? Jeg hjælper dig. 이때 리브는 캐스퍼를 따로 불러 Vi skal lige snakke. I er nødt til at komme væk herfra. I skal tage væk, så snart I kan. I skal ikke være her. En unge. Vi ved godt, I har en derhjemme. Møller er på vej hen for at fjerne den lige nu. Hvad er det for et dyr? Det er en skovnis. Hold kæft, du bliver sjov. De har altid været her og isoleret. Det er derfor, vi har bygget det hegn. 아기 생명체는 숲의 요정이라며 이 섬을 떠나라고 충고합니다. De har dræbt en af os, og vi kommer kun derind for at fodre dem. Sådan en lille en. De bliver ikke ved med at være små. 빠르게 달려 창고로 돌아온 요세피네는 Er du her? 키코가 무사히 있다는 것에 안심하지만 Hvad gør du? Hvad gør du noget? Stik den fri nu! I sagde stop! Lad nu være! Fatter ikke, hvad du har gjort. 이내 멜레르가 나타나 데리고 가버리죠.
몰래 그를 뒤따라간 그녀는 그가 펜스 안으로 들어가는 것을 본 뒤 자신도 그곳에 들어가 봅니다. Jeg kommer med ungen! Nu er de fremmede! Det var ikke os, der tog den! Jeg er tilbage nu, og I to, Anders, så det stopper her! 펜스 안에 있는 한 건물에 들어간 그녀는 키코와 비슷하지만 더 크고 괴상하게 생긴 요정을 만나는데 다시 그곳을 빠져나오려고 하던 그때 요정에게 잡히면서 위험에 처하지만 가까스로 도망쳐 나올 수 있었죠. 한편 요세피네가 사라지자 창고로 와서 그녀를 찾아보는 가족들. Så alt det der med at blive hjemme og læse og såret på hendes hånd, det var bare pis. Ja, altså, Josef vil hjælpe den. Hun synes, det var vores ansvar, fordi vi ramte med bilen. Hvad var det for et dyr? Det er jo en nisse. Altså, Liv siger, at der er nisser i skoven. Farlige nisser. 결국 캐스퍼는 그동안의 모든 일과 함께 숲의 요정에 대해 말해주지만 Fedt tidspunkt at lave sjov på. Det er flot, Kasper. 부모님은 믿지 않았고 Og jeg er bange for, at hvis dyret løb ud til hegn igen, at hun fulgte efter. 펜스로 가서도 그녀를 찾지 못해 Josef! Josef! Jeg ved, jeg er træt af hende. Hvor fanden er hun? Hvor fanden er hun? Kan hun være gået derind? Jeg bliver simpelthen nødt til at vide, om hun er bag det hegn. Kasper, kør over til Karen og se, om vi har brug for en... 카렌에게 철조망 열쇠를 달라고 부탁하러 갑니다. Vi skal bruge nøglen til hegnet. Jeg tror, Josefine er derinde. Hun har haft et dyr gennem i laden. Jeg er bange for, at hun har fulgt efter den i skoven. Der er ikke noget, jeg kan gøre for dig. 그러나 카렌은 열쇠를 줄 수 없다며 그냥 돌아가라고 하는데 Mor, kan vi ikke godt hjælpe den? Vi er simpelthen nødt til at hjælpe mig. Jeg synes, du skal gå nu. Men Karen... Hvor er det sindssygt, mand. 그를 외면할 수 없었던 리브가 뒤쫓아가 열쇠를 건네주죠. Hvad med Karen? Kom nu bare. 그때 부모님의 앞에는 멜레르가 나타나 Vores søn mener, hun er derinde for at prøve at finde et dyr. Strejfer lidt omkring. Vi er bange for, hun er kommet til at gå derind. Vi er nødt til at komme derind. Nu skal I tage tilbage til jeres hus. Har den været låst hele dagen? Kan hun have snedet sig derind? Porten er låst, og I skal ikke være. 그들에게 집으로 가라고 강압적인 태도를 보입니다. Jeg klarer det selv. Jeg får slået den her strøm fra her. 그를 설득하려던 부모님은 Vi er nødt. Vi er nødt til at finde ud af, om vores datter er derinde. Jeg kan ikke tage væk, men det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at blive. Nu, kom. Tænk, hvis du var dit eget barn. Er du så at åbne den port nu? Jeg ville ønske, jeg kunne. Det kan jeg ikke. Men der foregår ting her, som jeg ikke forstår. 몸싸움을 벌인 끝에 열쇠를 빼앗는데 성공하고 Tag hans nøgler. Tag hans nøgler. Du må ikke slippe ud. Du må ikke åbne porten. Du må ikke åbne. Jeg beder dig. 그의 부탁에도 불구하고 문을 열어버리죠. 빠르게 도망쳐 숲을 나가려는 요세피네. 그러나 숲은 너무 넓어 어디가 어디인지 알 수 없었는데
Kiko. Jeg kan ikke finde ud. Jeg kommer for at befri dig. Men 때마침 키코를 만나면서 den vej. Her! Hun gør ikke noget. Det er bare min mor. Kom. 엄마를 마주치게 됩니다. Nu kommer hun. Hvor er du været? Hvad fanden er det? Stop, hvad laver du? Kom nu, Josef, vi skal hjem. Nej, no! Josef, vi skal hjem nu! Kom så, Josef! Den skal med! Hvorfor nok? Stop nu! Hold nu op! Nej, men... Skat, du skal ikke sige mig imod nu. De kommer. Ud. Ud nu. Hvad fanden er det? 빠르게 펜스에서 멀어진 그들. 그러나 펜스의 전기선이 망가지면서 숲의 요정들이 밖으로 나오게 되죠. 그들은 다 같이 카렌의 집에 가고 Hvad? Jamen, Karen, hvis Kasper og Liv ikke er her, hvor er de så? Altså, vi er på en ø. Hvor mange steder kan de være? Hvis han er sammen med Liv, så skal det nok gå. Hun ved, hvad hun skal. Nu. Ja, vi skal ingen steder, før det bliver lyst til. Ingen steder. Men I vil ikke lytte. Jeg sagde til jer, jeg skulle holde jer væk. Er I klar over, hvad I har gjort? Karen, vi skal have strøm på hegn, inden de slipper ud. Hvordan kan vi hjælpe? 아침이 밝으면 캐스퍼와 리브를 찾으러 가기로 합니다. Hvad plejer I at gøre, når de slipper ud? De har aldrig sluppet ud før. 다시 집으로 돌아가던 캐스퍼와 리브는 Du forstår ikke? De kan høres. 뒤쫓아오는 숲의 요정들을 피해 숨으면서 Så skal du væk. Først når det bliver lyst. Vi skal bare gøre, som hun siger, altså. Så klarer vi os. Min mormor har styr på det. Det var den, der dræbte dine forældre. Hvorfor slår det ikke væk? Skal du bare overtage efter din mor? Ja. Det har altid været sådan her. Lige her resten af livet. Er det, du vil? 아침까지 버티는데 성공하죠. Politiet, militæret, nogen, der går ud, ikke? Nej, vi ordner det selv. Du forstår det ikke, okay? Altså, længe før os. De har altid været her. Det her sted er deres. Og de er mere end os. De er større end os. Så det her, det er heldigt, Kasper. Det er derfor, vi skal beskytte det. 멜레르와 아빠는 펜스 주변에 다시 전기를 공급하기 위해 준비하고 Strøm er det eneste, der holder dem inde. 나머지 여자들은 리브와 캐스퍼를 찾기 위해 집으로 가보는데 Hvad gør vi nu? 그들은 집에도 없었고 De har. Vi skal gemme os. 오히려 탈출한 숲의 요정들이 근처에 와 있음을 느낍니다. Ja, skynd jer! Skynd! Du står her. Nej, det må du ikke sige. Det er ikke din skyld, skat. Hvad end der er sket, og hvad end der sker på hele den her ø, så er det ikke din skyld. Det er din skyld. Og selvom vi prøver at løse det, så løb du bare tilbage. Du skal køre på hende. Der er mennesker, der er døde på grund af dig. 멜레르와 아빠 또한 탈출한 숲의 요정들을 마주치면서 Møller. Gå ud og start bilen. Nu. 위기에 처하는데 어쩔 수 없이 멜레르만 남겨둔 채 아빠는 차를 끌고 가버리죠. 리브와 캐스퍼는 위험을 알리기 위해 펜스 근처에 사는 사람들을 찾아갔으나 이미 그들도 전부 공격당한 뒤였고
har brug for dig. Okay? Liv, kig på mig. Min mor må have en radio på hendes kontor. Vi er nødt til at få hjælp. Vi kan kontakte fastlandet der. 본토에 연락하기 위해 무전기를 사용하려던 그때 Omsøg til fastlandet, kom ind! 전기가 모두 끊겨 있는 것을 발견합니다. Han har gjort det der. Din mormor. Man forlader ikke Omsøg. 요세피네에게 숲에 들어갔을 때 무슨 일이 있었냐고 물어보는 카렌. Der er noget, du ikke har fortalt. Det var en af de store, der kravlede op på en server. Jeg kom til at tænde den. Det var ikke med vilje. Det er min skyld, det hele. 숲의 요정들 중 하나를 죽였다는 사실을 알게 된 그녀가 Men du kan gøre det godt igen. Kom. Hey, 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 hey. Lige et øjeblik. I kan sgu da ikke derud. Det er dig, vi har brug for. Hey, hun er kun et barn. Nej, jeg er her. Jeg vil hjælpe. Jose, stop. Kom. 요세피네를 데리고 다시 숲으로 가죠. Og når man er stor, så har livet konsekvenser. Du er stor nu. 정신을 잃었다가 깨어난 요세피네. Jeg er ked af det, Josefine. Jeg er nødt til at skabe ord igen. Du har skabt kaos. Det kan jeg ikke. 모두 그녀가 자초한 일이기에 책임을 져야 한다는 카렌은 그녀를 혼자 둔 채 가버리고 카렌을 뒤쫓아가던 엄마는 우여곡절 끝에 아빠를 마주칩니다. 한편 망연자실에 있던 리브와 캐스퍼는 Hvad gør vi så? 밖에서 나는 소리를 듣고 나갔다가 살아있는 멜레르를 마주치고 펜스를 다시 보수하기 시작하죠. 때마침 펜스 앞에서 부모님도 만나게 되는데 Hvor er Josefine? Det ved jeg ikke. Hvor er Karen? Altså, det var mit barn. Hun tog mit barn. Bilen var her, da vi kom. Hvor er han? Har du ikke snakket med hende? 카렌이 요세피네를 데리고 사라졌다며 그녀의 행방을 묻습니다. Nøglerne til porten. Generationen skal sættes til derovre. 뭔가를 알고 있는 듯한 리브와 멜레르는 펜스 보수는 부모님께 맡긴 뒤 Jeg tror, jeg ved vores datter er. Vi skal nok finde hende. Kasper? Nej, mor. Jeg tager med. 캐스퍼와 함께 직접 요세피네를 찾으러 가죠. 요세피네는 키코를 만나 함께 땅을 파서 탈출하려 하는데 이때 그녀를 구하러 그들이 도착하면서 모든 일이 잘 풀릴 것이라 생각했으나 Kom væk derfra. Karen, de kommer. 카렌이 등장해 그녀를 두고 가라고 합니다. Lad hende være. Hvis vi slipper hende fri, så følger den lille efter og trækker resten af flokken med sig. Det her, det stopper ikke, hvis vi ikke stopper det. Mormor, stop. Stop. Liv! 하지만 리브가 그들의 편을 들고 Hvad laver du? Stop. Stop det der. De kommer nu. Skat. Kom herind. 키코가 나타나 카렌을 공격하면서 시간이 지체돼 숲의 요정이 나와 카렌이 세상을 떠나게 되죠. Kør nu. Kom nu. Kom. Vi skal køre. Kom nu. Kom nu! Vi kører!
마지막까지 키코에게 함께 가자고 하는 요세피네. 그러나 그녀는 그를 두고 나올 수밖에 없었고 겨우 펜스 밖으로 탈출한 그들은 다시 숲의 요정들을 가두어 놓는데 성공합니다. Lad os få jer hjem. 곧바로 섬을 떠나게 된 요세피네와 가족들. Du skal bare tage hjem og glemme alt om det. Vi ordner det her på vores måde. Jeg lovede, at vi ville være sammen. Jeg gik bare fra den. Du vil tage den derind. 캐스퍼는 리브에게 이곳에 남길 원하냐고 물어보는데 Miller og mig, vi skal nok få styr på det. Og så bliver alt, som det var før. Er det det, du vil? 원래도 늘 섬을 떠나고 싶어 했던 그녀였으나 선뜻 가겠다고 말할 수 없었고 그 마음을 눈치챈 멜레르가 리브에게 떠나도 된다는 제스처를 보내며 그들 모두 함께 섬을 떠나게 되죠. 그러나 차 밑에 키코가 몰래 타고 있는 것을 마지막으로 모든 이야기가 마무리됩니다. 우리가 아는 동화 속의 요정이 아닌 잔혹한 요정의 모습이 신선했던 드라마 엘프들. 지금까지 시청해주셔서 감사합니다.